helvede. Nej, for fanden. Nå, her. Sig mig, hvad helvede glor du på? For helvede. Så er det nu. Hvad skal du det? Okay, ja. Kom du for helvede! Hvad fanden? Hende kender jeg sgu. For helvede. Nej, for helvede. Hvad fanden? Hvad fanden? Hvad fanden? Det er sgu da ham, massemorderen Frank. Det er sgu da ham. Hvad fanden? Han skal sgu da dø. Hvad fanden skal jeg gøre, mand? Hvad helvede skal jeg gøre, mand? Så er der sådan en idiot, mand. Hvad fanden er det, han her? Karl Emil, eller hvad fanden? Så dræber han på sådan en pige, mand. Ej, for satan. Hvad helvede skal jeg gøre? Jeg må fanden med på banen igen. For jeg er massemorderen Frank! For helvede. 22, 11, 56, 92. Hallo? Ja, er det massemorderen Frank? Ja, og Simon, hvem fanden er du? Hvad? Ja, jeg er massemorderen Bent, og jeg så dig tilfældigvis, når jeg dræbte hende der Anna. Prøv her. Når jeg ser dig en anden gang, så kan jeg så ikke nemt sige, at jeg smakker røven ud af dig. Okay, vi mødes ved Troldebakken kl. 13. Vi ses! Farvel! Høj for helvede da. Hvad sker der her, Frank? Der sker ikke en skid, mor. Høj. Prøv at høre, Frank, nu skal du have din aftensmad. Jeg er ikke sulten, mor.
Sådan der skal du simpelthen ikke tale til mig. Jeg kommer ind med et offentligt mad lige om lidt. Og hvis du ikke opfører dig ordentligt der, så får du ret, at du får stuerrest fra. Hold kæft, mor! Jeg skal fandme ikke en stuerrest. Helvede! Pisseglas. Fandme nogen, der skal salte det her pissested. For helvede. Så mødes vi igen! Ja. For helvede da! Shit! Hvorfor slås vi egentlig? Vi er jo egentlig på samme hold! Det er faktisk rigtigt. Skal vi gå der sammen? Jo. For helvede. Så vi har en aftale. Ja, det kan du fandme. Kom da, vi tager lige et billede. Ja, selv dig. Må jeg godt være med? Vi tager hende! Du tager vinde! Okay. Nå, hvordan vil du så godt dø? Nå, du er helt målløs! Hold din kæft! Ej, for helvede. Hils, tante Gertrud! Så dø dog for helvede, hva'? Ja. Så det er dit sted, eller hvad? Ja, det er det. Nå, for helvede, det er kikset. Ja. Nå, men må jeg godt lige se din skruetrækker? Ja, men jeg købte den i Elgiganten for 24,5. Ja, men må jeg godt... Jeg sparede sgu 4,5 på Jeg er det. pisse ligeglad med din far. Nej, men den er rigtig god. Ja, Den er 2 års garanti. Men bror, den her ikke også? Ja. Den her kommer til at give dig historie. Hvad? Hvorfor? Fordi... at den vil slå dig ihjel! Helvede her. For helvede. Slut for helvede da! Slut da! Var det din mor? Okay. Nej, men altså, det larmer hvert sekund. Okay, nu tager vi den, Christian. Nej. Okay. Så lad dog den der skruetrækker være. Helvede. Lad nu være. Nej, men Christian, du gør det hele tiden. Farvel! Hvad sker der her, Frank? Mor, for helvede, gå ud. Og der sker ingenting.
Skal du ikke have din mad? Farvel! Hvad sker der her, Frank? For helvede, mor. Der sker ikke en skid. Du skal have din mad nu, Frank. Jeg er ikke sulten. Du har brug for dine proteiner. Mor! Du skal ikke råbe din egen søn. Du forstår ikke din egen søn. Skrid ud! Jeg kommer ind med en ostemad lige om lidt. Farvel! Hvad sker der her, Frank? Der sker ikke en skid, mor. Skrid ud! Du skal have din mad nu, Frank. Jeg er ikke sulten. Du bliver nødt til at få dine proteiner. Fatter du ikke, hvad jeg siger? Jeg er ikke sulten. Du forstår ikke din egen søn. Prøv at høre, Frank. Sådan der kan du simpelthen ikke tale til mig. Undskyld, det var faktisk ret godt. Nej, stop. Jeg har lige fået noget i øjet. Stop, Anne. Du tager benene på mig. Okay. Nå, hvordan vil du så godt det? Nu filmer du for fanden, mand.